Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Blomst. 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 Lehm. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Blomst. Blomst. Lehm. Lehm. Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Øj. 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 Næse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører.
Øer. Øj. Øj. Næse. Næse. Mund. Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand.
Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Gå. Gå. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje.
Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. Spille.
Spille. Spille. Skære. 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 Skrig. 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 Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Hoppe. Hoppe. Syn. Syn. Takke.
takke. Have på, vente, vente, fangst, fangst, overskyet, overskyet. Dans, dans, vask, vask, hold op, hold op, vær, vær. Vær. Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved.
Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede.
Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Purdy. Purdy. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. Høj.
høj, høj, bliv, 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 bliv. Hårdt, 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 hårdt. Nu, nu, regn, regn. Trist, trist, sød, sød, let, let, kort, kort. Høj, høj, bliv, bliv, hårdt, hårdt, ung, ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom, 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 gul, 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 gul. Fatty, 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 fatty. Hid, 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 hid. Gammel, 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 grøn, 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 grøn. Sort, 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 ung, ung, bevæge sig, bevæge sig. Lang,
lang, langsom, langsom, gul, gul, færdig, færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå, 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 blå, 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 blå. Fau, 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 dyr, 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 dyr. Bryst, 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 elefant, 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 elefant. Slange, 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 delfin, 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 delfin. Grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr. Bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin.
Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tand. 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 Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. Politimand. Politimand.
Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Forældre. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Amme. Amme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. Notesbog.
Notesbog. Notesbog. Penalhus. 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 Taske. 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 Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder.
Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Skjorte. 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 Bukser. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Skjorte. Skjorte. Bukser. Bukser.
sko, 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 dyrt, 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 dyrt. Sokker, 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 sokker. Fodbold, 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 fodbold. Cykel, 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 cykel. Sport, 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 sport. Punkt, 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 punkt. Spørg, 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 spørg. Læs, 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 læs. Prøve, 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 prøve. Sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold. Cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg. Læs, læs, prøve, prøve, lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, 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 skrive. Tænke, tænke, tænke,
Tænke. Tale. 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 Fylde. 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 Ros. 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 Ankomme. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Drikke. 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 Lagermad. Lagermad. Forstå. Forstå. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Tale. Tale. Fylde. Fylde. Ros. Ros. Ankomme. Ankomme. Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. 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 Tælle. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. Hvile.
Hvile. Hvile. Betale. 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 Undersøgelse. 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 Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Smil. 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 Bro. Bro. Hukke. Hukke. Få.
Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. Smil. Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymre. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Låne. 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 Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymre. Bekymre. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge. Låne. Låne.
Råbe. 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 Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Inviter. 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 Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. Inviter. Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. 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 Blæsende. Blæsende. Blæsende.
Blæsende. Grim. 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 Grine. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Blæse. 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 Besøg. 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 Sætte. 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 Pluk. Pluk. Kontroller. Kontroller. Passer. Passer. Blæsende. Blæsende. Grim. Grim. Grine. Grine. At vise. At vise. Blæse. Blæse. Besøg. Besøg. Sætte. Sætte. Sende. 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 Ørn. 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 Sur. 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 Tyk. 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 Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Sy. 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 Thirsty. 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 Begge. Begge.
Begge. Begge. Baglæns. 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 Svag. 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 Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. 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 Hul. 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 Rundt om. Rundt om. Stærk. Stærk. Bag.
bag, ret, ret, tynd, tynd, sulten, sulten. Billig, billig, røg, røg, lige, lige, et hul, et hul. Låse, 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 store, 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 store. Sammen, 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 sammen. Roman, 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 roman. Før, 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 fraværende, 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 fraværende. Grund, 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 sejr, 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 sejr. Formue, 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 formue. Trin, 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 trin. Låse, låse, store, store, sammen, sammen, roman, roman. Før, før, fraværende, fraværende, grund, grund, sejr, sejr. Formue, formue, trin, trin,
par, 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 sommerfugl, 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 tårn, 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 gifte, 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 mod, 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 bro, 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 skat, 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 i live, i live, i live, i live, rejse, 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 vild, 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 par, par, sommerfugl, sommerfugl, tårn, tårn, gifte, gifte, mod, mod, bro, bro, skat, skat, i live, i live, rejse, rejse, vild, vild, ært, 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 hemmelighed, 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 klar, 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 yay, yay, yay,
Jage. Ligge. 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 Stolthed. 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 Bombe. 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 Måltid. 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 Glæde. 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 Chef. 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 Ært. Ært. Hemmelighed. Hemmelighed. Klar. Klar. Jage. Jage. Ligge. Ligge. Stolthed. Stolthed. Bombe. Bombe. Måltid. Måltid. Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. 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 Blod. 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 Mønt. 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 Kæmpestor. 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 Fængsel. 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 Scene. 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 Stemme. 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 Kyst. Kyst.
kyst, kyst, muskel, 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 muskel. Tidsplan, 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 tidsplan. Besked, besked. Blod, blod. Mønt, mønt. Kæmpestor, kæmpestor. Fængsel, fængsel. Scene, scene. Stemme, stemme. Kyst, kyst. Muskel, muskel. Tidsplan, tidsplan. Frisk, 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 frisk. Helt, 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 helt. Wacht, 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 wacht. Hukommelse, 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 hukommelse. Dal, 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 dal. Billede, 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 billede. Er frygt, er frygt, er frygt, er frygt. Skov, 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 skov. Eksamen, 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 eksamen. Fabrik, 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 fabrik. Frisk, frisk. Helt, helt. Vagt,
Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. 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 Myg. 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 Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter. Kontanter. Skal. Skal. Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde.